Vi vil så fortælle om diabetes type 2. Udviklingen af diabetes sker på grund af dårlig kost og livsstil, og det begynder med, at betacellerne danner ekstra insulin for at holde trit med forhøjet blodsukkerniveau. Samtidig er andre celler, især fedt- og muskelceller, blevet sat på overarbejde med at optage den ekstra glukose og prøve at lagre den. Til sidst ender det med, at man udvikler insulinresistens, hvilket fører til, at blodsukkeret falder langsommere. Altså stopper betacellerne ikke med at danne ekstra insulin, indtil den sidste glukose tvinges ind i cellerne, hvor det lagres som glykogen. Man antager, at DMT2 opstår, når betaceller ikke længere kan producere nok insulin til at kompensere for insulinresistensen. Dette kan skyldes, at aktiviteten i betacellerne falder, eller at antallet af celler falder. De fleste overvægtige har faktisk en grad af insulinresistens. Dette kaldes hyperinsulinemi, og det har de så uden at faktisk have DMT2. Og en grund til nedsat aktivitet i betaceller kan være forstyrrelser i glykagonreguleringen. Nedsat aktivitet i betacellerne hænger ofte sammen med, at DMT2-patienter får forstyrrelser i deres glykagonregulering. Glykagon aktiverer levercellens spaltning af glykagon til glukose, hvilket gør, at blodsukkeret stiger. Dette er essentielt for, at cellerne får energi imellem måltiderne. Hos nogle patienter mangler forbindelsen mellem glykagon og måltiderne, så blodsukkeret stiger, selvom det allerede er forhøjet på grund af indtagelse af føde. Dette medfører til yderligere dannelse af insulin, og over tid vil det konstant forhøjet glukose- og insulinniveau føre til insulinresistente celler. Denne tilstand kaldes for glukosetoksicitet. En anden grund til nedsat aktivitet i betaceller kan være, at fedtcellerne begynder at reagere. Det er sådan, at fedtcellerne på et tidspunkt vil begynde at reagere på det forhøjede glykagonniveau, og vil begynde at nedbryde fedt til frie fedtsyrer, der udskilles i blodet. Et forhøjet niveau af frie fedtsyrer vil føre til ophobning af fedt i celler, der ikke kan lagre fedt. Denne tilstand kaldes lipotoksicitet og kan forhindre celler i deres primære opgaver, blandt andet at betaceller ikke producerer insulin. Opsummeret vil længerevarende forhøjet niveau af glukose og fedtsyre altså påvirke betacellerne, så de bliver dårligere til at producere insulin. Dette gør, at de bliver mindre eller går til grunden, så kroppen, som sagt, ikke vil kunne regulere blodsukkeret ordentligt. Symptomerne, der står ud til venstre, er en indikator for, at en patient måske har diabetes. Og det er altså symptomerne, som kan være udtalt tørst, hyppig vandladning, træthed, kvalme og synsforstyrrelser. Men diagnosen i dag bliver stillet ud fra koncentrationen af hæmoglobin, HbA1C, i patientens blod, eller ved hjælp af enkeltmålinger af meget højt blodsukker. Intervallet for koncentrationen af hæmoglobin, som er HbA1C, for raske mennesker er 31 til 41 millimol per mol normal hæmoglobin, altså per normal mol hæmoglobin. Og det er det, man ser hernede i den grønne, det er det normale. Og den gule, det er så millimol hæmoglobin, HbA1C per normal hæmoglobin mol. Og det er, hvis man er i prædiabetisk tilstand, hvor man har mulighed, altså hvor at der er forhøjet mulighed for, at patienten udvikler diabetes. Og så er der den røde heroppe, hvor hvis man har over 48 millimol HbA1C hæmoglobin per normal mol hæmoglobin, så har man diabetes. Der findes flere forskellige former for behandling af type 2 diabetes, og vi har udvalgt 2 af dem. Det første er det medicinske behandlingsregime, hvor man starter med at justere patientens livsstil for at se, om det vil hjælpe på at justere blodsukkeret. Og hvis det ikke virker, tilføjer man dernæst metformin,
som er et lægemiddel, der primært virker ved at hæmme glukoseproduktionen i leveren og øge glukoseforbrændingen i tarmsystemet. Det sænker også insulinresistensen i musklerne og øger den insulinbetingede glukoseoptagelse og glyconeogenesen og hæmmer fedtsyreforbrændingen. Hvis man ikke kan justere blodsukkeret ved at justere patientens livsstil og metformin, tilføjer man et medikamenter til behandlingen. Det kan være GLP-1-analoger, glitazoner, DPP-4 hæmmer og SGLT2-hæmmer. Hvis det stadig ikke er tilstrækkeligt, tilføjer man 2 eller 3 af medikamenterne. Hvis intet virker, er man nødt til at behandle med insulin, ligesom man gør ved type 1 diabetes samt metformin. Den anden behandling er den kirurgiske, og der findes egentlig ikke en kirurgisk behandling af diabetes type 2, men det er ofte set, at tilstanden er spontant kureret efter fedmeoperationer. Specielt bypassoperationen er svært overvægtige personer. Det vil sige, at man gør deres mavesække mindre og omgår en del af deres fordøjelsessystem, som der ligesom har vist at have en effekt. Operationen gør, at føden fordøjes og optages mindre, da hele 12-fingertarmen og dele af tyndtarmen sprænges over. Dog ved man ikke, hvordan mekanismen fungerer, men man ser, at patientens insulinniveau og respons på insulin bedres i løbet af få dage efter operationen, altså før vægttabet, som er målet med operationen. Udover vægttabet mener man, at hvis patienten nedsætter sit fødeindtag, kan det hjælpe med at ændre sygdomsstatusen. Men man mener også, at den gruppe hormoner, som kaldes inkretiner, også kan have en stor effekt. Men på grund af operationens pris, belastning og omfang, tilbydes den ikke til type 2 diabetikere, medmindre de er svært overvægtige.